her til de fremtidige børn. Så i går så brækkede Isabel sig i en elevator. Så var du en, der skulle tage brækket op. Det var som om hun lavede en 360, jeg var så... Jeg har jo lige slået op med min kæreste, så jeg er hjemløs lige nu. Jeg ved, hvad der er populært i jeres tid. Lige nu er det snus og puffbars, som man kalder det. Og så gav han mig sit kort, og så brugte Isa og mig det på rigtig meget alkohol. Og jeg forventer, at I også kommer til at gøre det samme mod mænd. Jeg skulle til at sige til dem, de ikke skulle udnytte mænd, men jeg gør det samme. Du har de kort, du har at bruge dem, eller hvad? Ja. Hvem er dig, Isa? Jeg vil bare gerne have piger. Jeg vil gerne have 5 piger. Hvis jeg ikke får nogen piger, og I ser den her video, så fuck jeres far. Så du skal ikke løbe med en barn, der skal tvinges til at løbe? Ja. Jeg regner ikke med at finde en mand, der løber, så jeg satser heller ikke på, at de skal løbe. Hvad satser du så på at finde? Jeg vil gerne sige, alle piger luder. Skal vi lave en opdatering på vores liv? Jeg har lige købt dig kamera. Og det skal have et navn. Den skal hedde Bibi. Bibi. Den er god navn. Det her til de fremtidige børn. Så i går så brækkede Isabel sig i en elevator. Det der skete, det var, at vi havde været ude, og så sad jeg i taxaen på vej hjem, og jeg havde det mega dårligt. Og jeg følte seriøst, at jeg skulle brække mig. Men jeg holdt det inde, og vi kommer ind i elevatoren, og jeg tænker, at jeg kan godt holde mig indtil, at vi er i Asters lejlighed. Og vi når lige akkurat op på 5. sal, hvor Aster bor, og så projektilopkaster jeg ud over hele elevatoren. Og hvad skete der så, Aster? Hvad der så skete? Jamen, så var du en, der skulle tage brækket op. Det var altså ikke bare lidt. Det var som om hun lavede en 360, jeg var så... Jeg havde brækket mig på mine fødder, og på Asters fødder, og over alt i elevatoren, ud på gangen, på toilettet, over det hele. Og jeg var faktisk ret klog, fordi jeg kender jo Isa rigtig godt, så jeg kunne godt se, at Isa ikke kunne holde det inden længere. Så jeg valgte bare gå ind i et hjørne og være sådan der, og bare løb til skæg. Altså, der accepterede sin skæbne. Ja, det var en kanderne ven, der var ikke noget at gøre. Nå, men status på mit liv, det er, at jeg skal flytte til Nørrebro den 15. juli. Som med hvem? Sammen med Valdemar. Jamen, altså, jeg har jo lige slået op med min kæreste, så jeg er hjemløs lige nu. Eller, jeg bor hos min mormor, ikke? Og så har jeg fået en nøgle hjem til Asta og en nøgle hjem til Ida. Så hun er faktisk blevet en deleforælder lige pt, hvor jeg er moren og Ida er far. Ja, det har vi besluttet. Vi skal læse op. Til eksamen, ja. Asta skal læse op til eksamen, jeg skal skrive min eksamen. Altså, framen, den ryster. Ikke? Jeg kan sådan stå sådan her, den ryster ikke på gulvet. Nej, det er ret vildt. Så jeg kan løbe efter folk og sådan, den er stadig. Det er fordi, jeg vil virkelig gerne løbe efter folk. Calling 4K. Ægte. You're doing amazing, sweetie. Girly Pop Day. Sindssygt forældre. You never walk alone. Nå. Det her, det er dagens sidequest. Jeg har lige snakket om Pepsi Max. Ja. What the fuck? Ej, er det en fotobooth? Ja. I know. Så der er bro, jeg er thirsty for more. Okay, nice work done. Yeah. Jeg har fået 3 Pepsi point. Ja. Hvordan fik du den? Jeg greb Pepsi-dåser. Nu køber jeg nærhed i det frække hus. Men det virker, og det er point. Vi er en Herlev. Ja, og vi chiller. Jeg vil gerne se Asters bamse, hvis dine fremtidige børn lige skal se. Vil du præsentere hende? Den hedder Moster, fordi jeg fik den af min moster. Hedder den seriøst Moster? Ja. Og så har den her kjole på. Og hun fik den i New York, og det kan man se ved, at der står I love New York. Wow. Så ja, der er faktisk ikke så meget dybere ved det. Jeg var ikke så kreativ. Ej, det er ligesom en lille robot. Jeg skal lige lære dig at kende, Osmo. Den hedder ikke Osmo, den hedder Bibi. Ej, min læber er tør. Hold da op, mine øjne vil bare blevet lange. Jeg skal ryge en lille jag. Altså kun mig. Men det må man også gerne nogle gange. Så længe at man ikke gør det om morgenen og hele tiden. Det skal være et forbrug, ikke misbrug mine børn. Præcis. Hvis mine børn ser det her, weed is very bad for you. Men jeg vil hellere have, at I ryger en joint, end I drikker. Jeg er sanseløst beruset og blackout, faktisk. Det kan jeg ikke relatere til, heldigvis. Det er derfor, jeg har det her papir lige nu. Nå ja. Det er alle de dårlige ting ved alkohol. Er det det? Ja, jeg mener det. Eksempelvis leversygdom. Okay. Ja, og sygdom i hjernen og centralnervesystemet. Mine børn, det er simpelthen fordi, jeg er ret svært ved at styre mig, når man skal drikke. Så derfor så har jeg tænkt bare at være en voksen og gøre noget ved det, frem for bare at sige lev med det. Og det er jo virkelig godt, du gør det, Asta, fordi så dine børn, som måske kommer til at se den her video, de har en mor, som har overskud til at være i deres liv. Jeg er altså ikke stor alkoholiker. Så jeg kan bare godt lide at drikke, når jeg så er ude. Det er ikke fordi, jeg vågner op og tænker, jeg skal bare lige have en lille en til at komme i gang med dagen. Bob. Ej, det er løgn.
Ej, jeg elsker dig, lille kamera. Vi skal nok blive virkelig gode venner. Er det introen til vores filmen om vores liv? Sammen med Moster. Det er seriøst det mærkeligste bamsenavn, jeg nogensinde har hørt. Why are you called Moster? Why are you okay? Why are you running? Men man ændrer sig også. Jeg er også blevet socialistisk, eksempelvis. Det var jeg ikke tidligere på året. Det er virkelig forfærdeligt, og vi håber, hun bliver klogere til, at I bliver født. Nej, det gør jeg ikke. Jeg kommer til at opdrage dem som ræverøde kommunister. Jeg laver en underretning. Jeg tror ikke, hendes børn trives. Hun opdrager dem som kommunister. Ej, jeg skal nok lade mig lave en underretning. Ej, jeg må også godt bede om en. Ja. Kan jeg vide, hvad der er populært i jeres tid? Ja. Lige nu er det snus og puffbars, som man kalder det. Sådan nogle elektriske cigaretter. De er faktisk ulovlige, men der er utrolig mange på mit studie, som ryger det. Fordi det er nogle chikaler. Men snus var også ulovligt, da vi var sådan 14. Og der købte jeg det i hvert fald alligevel. Jeg begyndte først som 16-årig. Det var der kioskerne begyndte at sælge dem. Der kostede de 45 kroner. Nu koster de 65. Jeg tog Odens, Det er klamt. som er brun nikotinposer. Ja, det er virkelig ulækkert. Og dem købte jeg af en dreng, der gik en årgang over mig i folkeskolen. Til 35 kroner eller sådan noget. Jeg har også prøvet Siberia, men det får jeg det ikke så godt af. Vi har også prøvet Pablo. Ja, den er vanvittig. Helt vanvittigt. Der får man det også intensivt dårligt. Vi har en ven, der hedder som kun tager Pablo. Han inviterede mig på date på et tidspunkt, hvor at han så gav mad og drinks, og så inviterede vi Isa og en af hans venner med, og så gav han mig sit kort, og så brugte Isa og mig det på rigtig meget alkohol, og jeg forventer, at I også kommer til at gøre det samme mod mænd. Jeg skulle til at sige, at det ikke skulle udnytte mænd, men jeg gør det samme. Make his part gets hurt. Du har de kort, du har at bruge dem, eller hvad? Ja, spis eller blive spist. Ægte. Jeg er meget glad for, at vi har købt det her kamera, fordi nu kan vi dokumentere det her, og så kan vi lave en film på sådan 5 timer. Ja. Om vores liv hvert år. Ja, det er ikke engang løgn. Og det synes jeg er fedt. Det synes jeg. Synes du er det? Mm. Det er godt. Jeg tænker også, at jeg bare kan bruge det til sådan, hvis jeg vil sige noget, jeg tænker, så kan jeg bare gøre det. Jeg kan bare bruge det som en dagbog. Ja. Thank you for coming to our TED Talk. Se, hvor dårligt vi har det nu, og hvor godt vi kommer til at få det i fremtiden. Ja. Wow. Det her, det er Astas lejlighed, værelse. Det her, hun bor. Astar. Og hun bor i Herlev. Men du skal snart flytte jo. Vil du fortælle om det? Sammen med min kæreste og en, der hedder Asbjørn, som er min kærestes bedste ven. Det kan være, at det bliver onkel Asbjørn. Det kan være, det bliver onkel Asbjørn. Vi har jo faktisk tænkt os at få børn lidt tidligt. Valdemar vil jo allerede rigtig gerne have jer nu, men der har jeg sagt nej, fordi at jeg er 22 år. Jeg er faktisk 23, jeg løg der. Lige when I like. Det glemte jeg lige. Vi har allerede have børn. Hvad? Vi har allerede børn. Jeg vil meget gerne, jeg vil meget gerne have en datter, så jeg håber, det er en pige, jeg snakker til lige nu, og ikke en dreng. Og det er virkelig rip, hvis det er sådan en dreng. Ja, men det er okay, hvis du er en dreng. Hvad med dig, Isa? Dreng eller pige? Jeg vil bare gerne have piger. Jeg vil gerne have 5 piger. Så hvis jeg ikke får nogen piger, og især den her video, så fuck jeres far for ikke at have givet mig nogen piger. Fuck din far. Fuck din far. Fuck din far, mand. Hvad med dig, Satar? Jeg vil ikke have børn, så Okay. det er uheldigt, hvis jeg får en i fremtiden. Så vi håber ikke, der er nogen af Satars børn, der ser det her. Fordi vi håber slet ikke, at I Har du andet, du gerne vil sige om dit liv? Jeg har fået nyt job. Nå ja. Hvor der er 5 andre studenter med og hjælper os, og vi skal bare hygge rigtig meget. Det var jeres mor, da hun var ung. Hun solgte. Ja. Jeg solgte faktisk. Jeg En blev sjæl. kaldt Snehvide. Snehvide med de 7 små poser. Ja. Ja. Det er ikke en løgn. Men alle mænd, som jeg har været kæreste med, synes konsekvent, min tær er det grimmeste på min krop. Og det kan jeg godt leve med, for det havde været værre, hvis de havde sagt nogle andre ting. Eller ikke, okay, det måde, altså det er ikke fordi, han har sagt, de er fucking klamme. Men han hvis har man været skulle sådan. vælge noget. Ja, Er du glad, Isa? Jeg er mega glad, da jeg er lidt heartbroken. men hun har fået kameraet. Jeg har fået kameraet, så jeg kan vlogge til mine fremtidige børn. Og gå rundt på gaden og se meget influencer-agtig ud. Så folk de tænker, oh my god, hvad hedder hun på TikTok? Men så kan de bare ikke finde mig. Eller det kan de godt, men de kan ikke finde de her videoer. Lav det smil. Det skal lægges op. Fra den dag, Den her sang. Jeg hørte den i går, den er så god. det er jeres mors sådan der livssang. Det er jeres bedsteforældre, der har valgt den. Ja. Jeg skal nok få styr på det. Bare ikke lige nu, heller ikke i morgen. Forhåbentlig når I er. Ja, I når verden. I er til, så kommer jeg til at have meget styr på det. Og jeg kommer til at give jer mad hele tiden. Så jeg bliver nok nogle meget tykke babyer. Og så kommer jeg til at sige, nej, det er bare store knogler.
Bulking season. Ja, det er bare bulking season. De kan godt snart, okay? Hvad for noget mad må de ikke spise? De må ikke spise vindruer, der er sådan her. Dem skal man skvære ud i kvarte. Udover det, så... Hele deres liv? Altså, nej. I skal ikke spise ultra-processed fast food, og selvom det smager virkelig godt, fordi det er ikke godt. Det har jeres far sagt, fordi han har hørt en eller anden podcast omkring, hvordan man lever i lang tid. Jeres far går åbenbart meget op i longevity. Ja. Nej, det er ikke sjovt, det er ikke sjovt, jeg griner ikke. Han siger, at hvis man spiser en gulerod før hvert måltid, så er ens liv 1000 gange bedre. Så I kommer til at spise virkelig mange gulerødder? Ja. Crazy Ja, statement. I bliver kaniner. Og du giver ham lov til det? Ja, og I kommer til at løbe sammen. Og jeg kommer til at hæppe på sidelinjen. Så du skal ikke løbe med et barn, der skal tvinges til at løbe? Ja, lyder unfair. Nå, så sukker man det. Ja, ja. Og hvad så hvis de siger, nej, jeg vil ikke? Så sender jeg hen til moster Ida, fordi hun skal nok opdrage jer. Jeg regner ikke med at finde en mand, der løber, så jeg satser heller ikke på, at de skal løbe. Hvad satser du så på at finde? Jeg satser på, at vi ser X-Factor sammen hver fredag. Og jeg satser på, at vi ser Paradise Hotel sammen. Min moster ser Paradise Hotel med sine børn. Men der er mange gode samtaler, de kan have om sex og samvær og grænser og sådan noget, siger hun. Ja. Så vi kommer til at se reality sammen. Kærlighed, hvor kravene vinder, hvis det stadig kører til den tid. Og I kommer til at have rigtig meget lyserødt tøj. Og jeres børneværelse kommer til at være fyldt med lyserøde ting. Og vi kommer til at tage Disneyland rigtig tit. Og forlystelsesparker.